Du snakker med flæskefrans. Du har bestilt 1 tons flæsk. Ja. Du har bestilt 1 tons flæsk til jeres adresse. Jamen, skal I have min far? Altså hvalflæsk, eller spækflæsk, eller sildeflæsk. Hvad siger du? Hvalspæk. Lad mig lige få din far. Okay, så må vi have. Hej, det er Flæskefrans. Det er Flæskefrans. Hvad Hallo? siger du der? Det er Flæskefrans. I har bestilt et kilo, eller ton flæsk til jeres adresse. Den skal jeg sgu lige have igen nu. I har bestilt et tons flæsk til jeres adresse. Jeg ved ikke, hvad du taler om. I har bestilt et flæsk, eller et tons flæsk til jeres adresse. 1 tons læs? Ja, Nej, det er ikke det. I har tilmeldt jer en konkurrence, og I har vundet den. Så tillykke med det. Hvad har vi vundet? Et tons flæsk. 1 tons flæsk? Ja. Så I må selv vælge, Ja, hvad for en slags flæsk det skal være. Om det skal være hvalflæsk. Ja, alle de flæsk, I kan vælge imellem. Eller I vil have. Hvad er det for noget, det er? Det er Flæskefrans. Flæsk og Company. Nå. Jeg tror, du skal tale med min kone en gang. Det må være, eller konkurrenceværk, eller hvad? Hvad? Hvad Hallo? siger du? Siger du det? Du kan også... nu skal jeg høre, min gode ven. I har tilmeldt en konkurrence fra Flæsk og Co, og I har vundet enten 1 tons flæsk eller en spækhører. Du så. Okay. Jamen, det er jo fornemt. Det er jo fornemt, det er jo fornemt. Det lyder mere som telefonfisen. Det lyder så meget end så meget andet, jo. Nå, hvorfor tror du det, min gode mand? Ja. Ja. Men der kommer 6 lastbiler i morgen og læser 1 tons flæsk ude foran dit hus, og vær lige forberedt på det. Ja, okay da. Du skal nok have nogle præsendinger eller et eller andet til at lægge på vejen, så det ikke ligger og flyder over det hele. Bare lige sådan en lille fact, måske. Ja, okay. Okay. Kender du Skype pranks? Nej. Nej. Du er bliver ellers pranket. med i en.